Under 2. verdenskrig var de dybt frygtede. Alle, der levede under den nazistiske erklæring, levede i tætte rammer. Det var Hitlers hemmelige våben. Uden den ville hans ambition ikke blive udført. Det var Gestapo. De hemmelige organisationer fik det tyske folk til at støtte dem ved at bruge terror og frygt. Dem, der ikke støttede Hitler, levede i frygt. Eller en forkert kommentar overhørt af dem kunne give nogle hårde konsekvenser. De kørte ved én regel. Hvis du ikke sagde noget, ville der ikke ske der noget. Hvis man satte spørgsmålstegn over, hvordan systemet kørte, så skulle man holde det for sig selv. Ellers ville det ikke ende særlig godt for vedkommende. Gestapo stod for en hemmelig statspoliti. Gestapo var en nazistisk organisation, som blev grundlagt i 1934 af Hermann Göring. Det endte med at have 40.000 ansatte i 1944. Det var nødvendigt at have en gruppe hårdt trænede mænd, der kunne lade styr på, hvad der skete omkring i landet. Deres hovedopgaver var husundersøgelser, arrestationer og sende folk i koncentrationslejre. De var fuldt trænede, og de skulle være absolut loyale over for Hitler. Men det endte med, at det blev en magtfuld og militærisk elitekorps. Det var sådan en hemmelig organisation, der styrede den tyske hær. Her var de også bedre udrustet. De havde for eksempel flere våben. De skulle have styr på, at alt gik som det skulle, og få Tysklands førervilje frem, som var at få Tysklands nationalitet frem. Det var deres formål. Gestapos hovedkvarter i Danmark var i Shellhuset i København. De var fordelt i største byer i Danmark. Gestapos anholdelser og drab gik hårdt ud på modstandsgruppen. Gestapo ville for alvor bekæmpe modstandsgrupperne ved at torturere mistænkte, skyde modstandsfolk og indsamle oplysninger fra stikkere. Modstandsgruppen var en sabotagegruppe, der gik imod den tyske ledelse. De var frihedskæmpere, som ikke ville leve i lukkede rammer, og den gift, de tyske organisationer skabte. Tage Skov Hansen blev født den 12. februar 1925. Han blev opfostret i Vestjylland af sin far, som var reklamechef. Han læste litteraturhistorien i Aarhus, hvor han herefter skrev sin første roman, De nøgne træer. Modstandsbevægelsen handlede på baggrund af demonstration mod det tyske imperium Adolf Hitler. Sammenlignet med De nøgne træer gjorde sabotagegruppen det kun fordi, at de følte, at nogen måtte handle. Dannelsen af denne gruppe var så et tegn på, at de enkelte mennesker kunne gøre en forskel, hvor de er stort set normale mennesker med dagligdags problemer og forelsker. De ville leve livet og ikke undertrykkes, men kæmpe til den sidste kamp. Bogen giver et godt billede af, hvordan det var under besættelse, og vi følger Holger. Dog blev det meget romantiseret i forhold til, hvordan det reelt var. Dog er de alle forskellige, men har det til fælles, at de vil kæmpe for fædrelandet. En af de største sabotager, modstandsbevægelsen udførte, var jernbanesabotagen. Det gjorde de ved at bombe skinnerne, så tyskerne blev forhindret i at komme, og hvor tyskerne var herefter meget interesserede i fødevaretransport. Skinner var dog meget bevogtet, men det lykkedes frihedskæmperne. Selvfølgelig var risikoen stor, eftersom der var dødsstraf på sabotage. Det har været en krig, der har betydet meget for mennesket. Det har påvirket os i dag på mange måder, blandt andet med, hvordan vi ser på fred og samarbejde mellem nationer. 2. verdenskrig har ikke kun haft en negativ indflydelse, men også et positivt indblik i, hvordan vi handler nutidsproblemet.